En blå. Læskesteg. Svinekamp hedder det. Spiser vi. Lyserød. Nej. Tror jeg, Maja, Sofie og Leia gættelej, når de spiser aftensmad? Brun. Nej. Sort. Nej. Malle, du er lige nødt til at fortælle dine abonnenter eller følgere, hvad lejen går ud på. Tyk. Jeg har gættet dit dyr. Altså, du skal gætte et dyr, Sofie tænker på ind i hovedet? Ja, også. Okay. Hun kan kun sige ja eller nej. Okay. Jeg kan ikke bare spørge, hvor lever den henne? Jeg er nødt til at spørge om et land. Okay. Er den hvide? Nej. Er den mellem? Ja. Lever den i vand? Nej. Kan den flyve? Nej. Far må være med. Hvad er den her? Ja, den må den gerne. Den er der lever på isen. Pingvin? Nej. Isbjørn? Ja. Ej, tillykke, Melle. Det er mig, okay. Synes ikke, det er lækkert med flæskesvær? Jeg kan altså godt lide de der. Eller flæskestam, jeg kan altså rigtig godt lide sværne. Det er altså vel noget med et yndlings. Er der ketchup på? Nej. Nu har jeg to. Der er ketchup på. Nej. Godt, undskyld. Nu har jeg tager ikke kun sværne. Må jeg godt få et flæskesvær? Jeg giver dig ikke lige om lidt. Ja, jeg har. Nå, nu er der mag, der har tænkt på et dyr. Hvor lever den henne? Det kan jeg ikke spørge om. Det må du ikke spørge. Er det blå? Ej, jeg kan ikke få det af. Bare så. Spise det. Ja. Jeg skal bare lige pille noget fedtet af for dig her. Jeg kan godt spise fedt. Kan du? Ja. Ja. Jeg elsker fedt. Ja. Den er i hvert fald ikke blød. Sofie, du er så sød. Du elsker alt, hvad der er usundt. Ja, så er Sofie. Kan du godt lide fedtet? Nå, jeg tager lige imens, der er stadig svær på, ikke? Ja, og jeg har det altså med at teste sværen. Ja. Hvad altså ikke han nu? Nej, undskyld. Man skal også spise kødet. Jeg ved det godt. Nej. Fyskamme, mor. Hvid. Brun. Jeg gider ikke at have det. Nej, jeg sagde også til dig. Nej, hvad tror du så det er? Hvor lever den henne? Det kan du ikke spørge. Altså, han lever i Afrika. Nej. Jeg giver op. Mor, du skal også gætte mere. Lever den på land? Det kan den godt nå. Lever den i vand? Er det et stort dyr? Nej. Men... Er det et lille dyr? Ja, men... Kan det svømme? Nej. Ikke. Er det et pindsvin? Nej. Var det et lille dyr? Ja. Er det en snegl? Nej. Hvad farve er dyret? Det kan du ikke spørge. Du skal selv gætte, hvad for en farve. Man kan også sige til mig, om jeg skal give en ledetråd. Vil du give mig en ledetråd? Det er et insekt. Et insekt? Er det en vips? Er det en flue? Mm-mm. Er det en myg? Nej. En bille? En vips? Ja, en slags bille. Er det Mariehøn? Ja. Ej, far, du kommer ikke bare ind og gætter det. Hvordan det er? Når jeg gør mig så umage. Det er lige meget, hvem der vinder. Okay, jeg tænker på det. Det er lige meget, hvem der vinder, siger Sofia. Ja, du er også. Jeg synes altså, sådan nogle flæskesteg sandwich, de er altså gode. Det er sjovt at lege den her leg. Jo, det er faktisk en meget sjov leg. Jeg tænker på noget. Tænker du på et dyr? Ja, du siger til mig, når du har tænkt. Jeg har tænkt. Er det et stort dyr? Ja. Er det en bjørn? Hvor lever den hen? Det kan du ikke spørge. Det kan jeg ikke svare på. Er det et dyr, der lever på land? Jeg gætter på, den er blå. Det lever. Lever det i Danmark? Nej. Er den rød? Nej. Lever den i Afrika? Ja. Er det en giraf? Ja. Ej, hvad er det? Så dig. Jeg skulle lige tage spørge. Hvor var jeg god, jeg gættede det. Nå, det kunne det også være. Okay, jeg har tænkt. Har den blætter på sig? Nej. Ej, din mad ser så god. Hvor lever det henne?
Det må du ikke spørge. Jeg kender på, den er brun. Ja, det er den. Et bjørn. Nej. En Barbie. Nej. En bæver. Nej. Et bæver. Et pindsvin. Ja! Ej, hvordan kunne du gætte det, Sofia? Ja, det er min tur, så vil jeg godt være. Hvor er det godt? Okay. Jeg kan også spørge, hvad er altså, jeg synes faktisk, flæskesteg sammen til ret sejt. Så er det dig. Det er med Oliver i gang igen. Det er med Oliver. Nu har jeg set. Det var den i Afrika. Ja, tak. Jeg skal nok lade være at filme. Åh, det kan man ikke spørge. Jo. Filme. Jeg kan godt spørge, om den lever i Afrika. Ja. Skal du bare sige ja eller nej? Nej. Lever den op i luften? Nej. Er det et vildt dyr? Okay, du har glemt det. Ej, har du glemt? Har du glemt? Okay, det har jeg ikke. Har du glemt dyr? Jeg brænder. Er det okay. Et lille dyr? Er det et lille dyr? Det er mellem. Du skal altså spise din hår og hapse spise, der. Det kan du spise, Sofia. Det er mellem dyr. Lever det i vand? Ja. Lever det i vand? Er det en fisk? Nej. Men tæt på. Er det en blæksprut? Nej. Søstjern? Nej. En hej? Nej. Ej, en hej er stor. Nej. Jeg sagde mellem. Ja. Fint. Nej. Ej, du har helst godt gæt. En krabs? Krabbe? Ej. Hummer? Desværre. Det er et godt dyr, du har tænkt på. Kan vi ikke få en ledetråd? Ja. Yeah. Okay, men jeg ved ikke, hvad en ledetråd er. Det er sådan en lille stikord, så du lige hjælper os lidt. Ja. Du kan jo sige, hvad farven er, eller om den lever i Danmark. Er okay. Nej, den er grå, og den er flad. Ved du det? En fiskefilet. Nej. Nej, hvad den? En fiskefilet. En fladfisk. Nej. En fiskefilet. En rødspætte. Hun ved altså ikke, hvad en rokke er, skat. Jo, jeg ved. Nå, okay. Jeg rokke med sådan her. Jeg kan. Så okay, vi giver op. Jeg nej, Thomas ved det. Hvad? Nej. Jeg giver op. Jeg ved det. En brandmand. Nej. Jeg giver op. Jeg giver op. En ål. Ej, det var faktisk godt fundet på. Det var godt tænkt. Det er ret, du har ret. Det lever i vand, og det er et mellemdyr. Ej, det har vi ikke tænkt på. Du er altså meget klog, Sofia, og det er med jer også. Hey, daddy, jeg vil godt have. Så hvem er der til at tænke på et dyr? Jeg vil godt. Så kan du kun bedre til dig. Sikke, vi hygger her ved aftensmaden, hva'? Nu har jeg tænkt. Flæskestak af sagen. Det kan du ikke spørge. Nej. Nej. Lever den i Afrika? Ja. Er det en elefant? Er det en løve? Nej. Ja. Er det en tiger? Nej, en zebra. Ej, det var hurtigt gættet. Så er det far til at tænke på et dyr. Mm.